Rigtig mange mennesker havde i dag lørdag før påske valgt at lægge vejen forbi Hjerm Kunstgalleri. Ja, jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til realisering af vores påskeudstilling. Det er skønt at se, at der er så mange, der er interesseret i, hvad det er, vi går og laver. To kunstnere, Ove Ødegaard, har sagt ja til at udstille, og Ove han har arbejdet i lang tid. Han udstiller 35 værker her, som han kalder På farvernes vinger fra Skagen til Paris. Så stor tak, fordi du har sagt ja til det, Ove. Og også stor tak til dig, for det var dig, der formidlede kontakten til Misja. Og Misja, det er en stor glæde, at du er her, og at du vil vise din kunst her. Man fornemmer virkelig, hvordan du med respekt for hvad skal man sige, århundredes skulpturtradition formår at få det op i hvad skal man sige, et nutidigt formsprog. Det er en stor glæde, at du er her. Så velkommen til jer begge to. Tak. Misja, du vil godt lige give os et par ord med på vejen. Ja, jeg er normalt ikke så meget for at tale, men da det nu er lang tid siden, jeg har været i Jylland, så kom jeg til at tænke på, at det er måske meget godt at holde en lille tale, fordi så ved jeg også ligesom, hvor jeg har været henne i den periode. Men jeg vil gerne takke Ove for at have taget kontakt til mig og inviteret mig herop igen, efter jeg gennem en lang årrække udstillede det, der hedder Galleri Humlum, og det var jeg rigtig, rigtig glad for. Det er jo sådan, at for en del år tilbage, så flyttede jeg op til noget, der hedder Kirsten Kjærs Museum op i Thy, og udviklede mig faktisk meget som kunstner, efter at være blevet uddannet i Italien. Og det var jo en kæmpe kontrast til det italienske, det kan man jo ikke sige andet, og også for en sjællænder. Så det har været en lang rejse, men en god rejse, og det er rigtig, rigtig rart at være tilbage igen, og være et sted her, hvor man bliver modtaget på en god måde. Det gør man her i de her områder, synes jeg, men det er mindre overfladisk, man mærker en varme, man mærker en intens interesse. Det sætter jeg meget pris på. Man får meget igen som kunstner, fordi her vil man gerne møde mennesket bag kunsten, og jeg vil gerne møde de mennesker, som interesserer sig for det. Fordi det er vigtigt at få noget tilbage. Man skaber jo tit kunst i et ene rum, et alene rum, hvor man skal tro meget på det. Så er det rigtig vigtigt, at man får noget tilbage på det. Jeg vil fortælle, at de værker, jeg har med, det er sådan lidt forskelligt. Det er fra værker, der strækker tilbage fra før jeg var i Grækenland, som hvor jeg var for et par år siden, hvor jeg boede nede og arbejdede i Athen. Jeg fik et stipendie af det danske institut. Derfor er mange af værkerne også, hvad hedder det, præget af græsk mytologi. Ikke fordi jeg ikke altid er interesseret i græsk kunst. Det har jeg altid i fragmenter og arkæologiske fund. Men også i ting som hvad hedder det, som mor og barn, som af historier af rigtige mennesker, som jeg kender, som jeg selv har kendt. Og det giver jo også noget personligt, at man kan give noget til mennesker, som lige pludselig, så har man ikke børn, eller børnene vokser op, sådan noget, der kommer. Hver skulptur har sin historie. Men en af de skulpturer, som jeg har lagt lidt væk på i dag, det er det her hoved, som jeg lavede. Det var det første skulptur, jeg lavede i Athen, som dernede var det meget varmt. Rigtig, rigtig varmt. Det gjorde, at leret begyndte at krakelere. Og det synes jeg var lidt spændende. Så det beholdt jeg i udtrykket, det kan man se. Og i dag så har jeg købt en plante her i Jylland. Men det er en plante, som selvfølgelig er fra Italien, men lige så vel som Grækenland. Og Athene, hun bragte jo den her plante til Athen på tegn på, at byen ligesom skulle vokse. Og et oliventræ, det er også symbolet i dag, der hvor jeg bor. Jeg bor nemlig i Toscana i byen Pietrasanta, som er meget kendt for marmor og få oliventræer. Så ja, her vokser æbler, dernede vokser oliventræer, men det er en god kontrast, som jeg holder meget af. Så jeg vil bare byde jer rigtig hjerteligt velkommen og sige tak, fordi jeg må udstille her.
Thank you.